Fadeburet var fyldt. Vinteren var over os. Og det var tid til det store julegilde. Det var en vigtig begivenhed for Hvidingegården, for her kunne vi vise vores overflod frem for områdets gamle og magtfulde slægter, og dermed fastholde vores magtposition. Blandt de første gæster, der ankom, var familien fra Borg, der lagde til med deres skib og lod deres hirt blive ved bredden. Husfruen og hendes trælle var kommet sent i gang med forberedelserne til gildet, på grund af det store besvær med ølbrygningen og den stjålne gærkrans. Det var vigtigt at vise, at vi ikke bare havde god øl i store mængder, men også rigelig med god mad. Der blev stegt hele lammeben over den åbne ild, mens fedtet sivede ned i gløderne. Det var tegn på, at bonden havde rigelig forråd, da han kunne lade det gode fedt gå til spilde i bålet, i stedet for blot at koge kødet mørt i en suppe. Normalt fik vi kun kogt kød til hverdag, da kødet jo altid var tørret og røget, og derfor skulle koges i lang tid, inden det kunne spises. Men op til julegildet slagtede vi de udvalgte dyr på gården, så vi endelig kunne få ferskt og saftigt kød. Mor, de er her. Hent din far. Blandt de mange familier og gårdejere i området, der kom til julegildet, var også den lille familie fra Enderup. Enderupperne havde holdt på hemmeligheden om ølbrygningen og kunne derfor se frem til en plads ved højbordet ved storbondens side. I dagene op til julegildet skulle der bages brød i lerovnen, og til det skulle der bruges store mængder brænde. For at undgå, at den kolde lerovn gik i stykker, skulle den varmes langsomt op. Et lille bål ved ovnens munding blev gradvist lavet større og flyttet længere ind i ovnen, som til sidst blev så varm, at man ikke kunne røre ydersiden af lerkappen uden at brænde sig. Ovnen blev passet fra tidlig morgen, så vi var klar til at bage om aftenen. Dagen før gildet slagtede vi vores store gås. Den havde gået på græs hele sommeren og var blevet fodret med korn. Efter gåsen var blevet plukket og renset, blev den gnedet med smør, løg og urter, så skindet kunne blive helt sprygt, når den skulle steges i den store ovn. Til hverdag spiste vi kun rugbrød og fladbrød, så de fine brød af hvede var en stor delikatesse og viste, at storbonden var en gavmild og velhavende mand. Hvede var svær at dyrke på vores marker, da den var meget mere sårbar over for regn og råd, end byg og ro var. Derfor skulle man enten købe hvede på markedet i Ribe, eller være heldig, at ens egen høst lykkedes og rent faktisk kunne bruges til at bage med. At spise hvedebrød var derfor kun noget, vi gjorde ved særlige lejligheder. Mens brødet og gåsen blev tilberedt, bagte vi fladbrød af byg og ro på ovnens varme yderside. De var særligt gode som brøddiske, hvorpå man blandt andet kunne lægge flæsk, søbekål og sennep. Mens man spiste, sugede fladbrødet hvede for maden, hvilket gjorde brødet dejligt saftigt, når man spiste det til sidst. De fladbrød, som ikke blev spist til julegildet, kunne tørres og gemmes i fadeburet til langt ud på vinteren. Da familien fra Borg ankom, stod storbonden og husfruen fra Hvidingegården klar til at tage imod dem. Bonden fra Borg var af en rig og gammel slægt, der havde haft stor indflydelse og magt i området, så længe nogen kunne huske tilbage. Hvidingegårdens velstand var opstået inden for få generationer. Og storbondens magtposition var slået fast gennem hans gavmildhed og mange gaver til magtfulde allierede langs hele kysten. Vi kunne godt bruge lidt hjælp til vores bagage og vores rejseting. Ja, der er hjælp. Ja. Hvor er trallen? Indvendt. Alva undrede sig over, hvorfor husfruen fra Borg spurgte efter Melkolf. Han var jo bare en træl. Kom indenfor. Tak for det. Ja.
I langhuset lagde husfruen sidste hånd på de mange retter. Hun ville først servere sødgrød. Denne grød var som noget ganske særligt kogt på mælk og tilsat honning, tørrede bær og smør. Den smagte dejligt sødt og var en kærkommen afveksling for den byggrød, som vi spiste til daglig. Sammen med sødgrøden blev der også serveret kogt byg med ærter og grøntsager fra kålgården. En dejlig mættende ret, som var vendt med store mængder nykernet smør. Der var gås stegt i ovn og saftige lammeben stegt over bål. Men vigtigst på bordet var retterne med svinekød. Helt fra gammel tid havde grisen været et særligt skattedyr, og husfruen havde lagt særlig meget arbejde i retterne med flæsk. Der var både saftigt og blødt flæsk kogt i suppe, sprødt flæsk grillet over gløder, og ikke mindst den krydrede og røgede medister. Alva brugte resten af dagen på at holde sig tæt ved familien fra Bork. Han har altid været her. Det giver simpelthen ikke mening. Tænk, hvis han har afsløret os. Prøv nu, hvis han nu har afsløret det hele, og der er sket ham et eller andet, så er vi bare på den. Kan I ikke godt se det? Hvis de vidste. Hvis de vidste. Alva havde svært ved at høre samtalen. Kun enkelte ord stod klart. Mælkolf. Øl. Gærkrans. Kvinderne på gården havde hele efteråret arbejdet hårdt med at konservere køernes dyrebare mælk. Derfor stod der nu både frisk ost med urter, smør og faste oste af både mælk, kærnemælk og fløde. Af kålen fra kålgården blev der lavet sybekål kogt med flæsk, og af de mange grøntsager blev der kogt suppe med høns og urter. Tilbehøret bestod af mange små skåle, så gæsterne selv kunne krydre deres mad. De sennepsfrø, som var blevet høstet i efteråret, var nu rørt til en god, stærk sennep. Honningen, som Harald havde fundet i et hulstræ, stod nu på julebordet, og de mange bær, som kvinderne havde høstet i sensommeren, var blevet tørret og kunne nu drysses over sødgrøden. Der var også tynde æbleskiver og tørrede hasselnødder fra krattet omme bag ved huset. For enden af bordet stod en lille skål med det fine, hvide salt. De mange retter gjorde stort indtryk på gæsterne, da man sjældent havde set et så rigt og overdådigt et julebord. Særligt de mange kødretter var imponerende, og viste, hvor gavmild en vært storbunden på Hvidingård var. Velkommen til alle sammen. Lad os fejre året om. Lad os fejre det med gilde. Der er masser af mad. Der er masser af øl. Gå til den. Skål. Skål. Da øllet kom på bordet, holdt hele Alvas familie vejret. De var bange for, om de magtfulde gæster ville dømme det nye bryg til at være under deres værdighed. Selvom øllet havde en anden smag og styrke, end det plejede, så var der nok af det til, at gæsterne ikke skænkede det en tanke. Kun husfruen for Bork virkede utilfreds. Gæsterne til julegildet spiste og drak, som var der ingen dag i morgen. De nød det fine hvide brød og den fede flæsk. Festen kunne ikke have været gået bedre for storbunden. Men i takt med, at stemningen i salen steg, blev familien fra Bork kun mere misfornøjet. Da månen stod højst den aften, og festen kunne høres helt ude på vaden, dukkede sønnen fra Bork op i fadeburet.
putte døde mus i øltønderne var en klar forbrydelse mod Hvidingården. Da familien fra Bork blev smidt på porten, var det en målløs og chokeret storbonde, der så til. Det var helt tydeligt for alle, at Bork-folket ønskede, at Hvidingården skulle tabe deres agtelse og magt i samfundet. Men hvad konsekvensen nu skulle være for de to familier, var uvis. Tænk, det var dem hele tiden. Hvis ikke det havde været for Alva, så havde de sluppet afsted med det. I den følgende tid gik meget af arbejdet i stå på gården. Ja, det var godt, hun opdagede det. Alle talte om alliancer, ære og fremtid. Og indkaldelse til ikke noget hurtigst muligt. Er det det, vi skal? Men for Alva og Harald vendte dagligdagen hurtigt tilbage. Vi kan ikke gøre andet. Ellers så er det jo blodfejde, eller halvafbrænding, eller... Vi havde mistet alt. Der var ikke nogen, der ville handle med os fremadrettet. Da frosten kom, hjalp de med at fiske i de frosne søer. Det var koldt arbejde, men det skulle gøres. Der var blevet serveret rigtig meget mad til julegildet, især i forhold til, at høsten det år ikke havde været så stor. Og nu var hungersmånederne på vej. Nå, jeg glæder mig så mega aften. Du kunne godt høre det. Jeg glæder mig sygt meget. Familien på Hvidingården samlede ikke bare deres nærmeste allierede den vinter. De bad også guderne om hjælp i den uundgåelige konflikt med Bork. Flere gange blev der offret til guderne for både bedre høst i den kommende varme tid, men også om hjælp til at modstå, hvad der end måtte komme.